Lyngsborven af Sten Stensen blikker. Hvem der? Hvor sås vi to sidste gang? Ak ja, det var jo hisset ude, hvor intet bjerg gør vejen trang. Hver nat, ja hele dagen lang, de vesten vinde tude. Men hvorfor vil du just i ørken bo? Det er jo ikke kun lidt for øjet, en fattig enbærbusk din skov er jo. Men giver dig føde, kan jeg tro, du er med let fornøjet. Der sidder du nu hele dagen lang, men storm din skovmund ryste. Men selv i denne øde vang, du har en munter elskovsang, en vandrer at forlyste. Hvor kan der livets korte, dunkle nu, dig så til glæde stemme? Ak, hvor der kunne dog som du, med stille sind og nøje som hu, sig så i hytten gemme. Men jeg, jeg skal bestandig op og ud, om blot med mine tanker, i havblik og i bølgebrud, i sommervarme vinterslud, en pilegrim jeg vanker. Du har i fattigdom et sorgfrit bryst, og i din løndom glæder. Vi drives, jeg er rejseløst, at søge lykke eller trøst på ubekendte steder. Vi kan jeg som du, slå mig til ro, til trækketiden kommer. Vi kan dog ikke sjælen bo ud i sin lejevåning fro, den korte livets sommer.